Juventus gæster Napoli i Serie A i hvad der må siges at være topbraget i Serie A. Det er første mod andenpladsen, hvor Juventus skal forsøge at rejse sig oven på choknederlaget til Atletico Madrid på 2-0 i Champions League. Jeg synes dog, det ligner en klassisk italiensk uafgjort, og derfor vælger jeg at satse lidt dengang og spille 1-1 i denne kamp. God kamp.